Hej, selv sammen, og i dag sidder vi inde på Globus, og vi sidder sammen med X-Blackie. Yes. Og vi skal bare rundt og farme, Og skal vi også sælge det her brød her. X-Blackie skråstreg underscore It's combos. Yes. Og vi skal simpelthen sælge 15 brød og en wheat hver, og yes. Yes, og jeg kommer ikke til daily upload, fordi at, det er ret hårdt. Det er det ikke. Vi skal ikke igennem vandet. Og hvis jeg undrer, hvilken pakke spiller med, der vil være link ned i beskrivelsen til pakken, og IP ned i beskrivelsen. Og jeg var faktisk helt op i Samurai som det højeste rank, men også har de-ranket helt hernede til. Fordi jeg synes rigtig, det var en fed server, og jeg godt vil hernede. Så Tropic, fordi altså oppe i Samurai, der synes jeg ikke rigtig, der var nogen, der synes det er ret nederen. Yes. Så jeg er de-ranket helt for det højeste rank hernede til. Så yes, det er også hype. Og så var Christoffer oppe i Island, sådan, så yes. Men hvor sælger man weed? Ja, der var det lige her, okay. Okay, jeg tænker bare, at vi skal rundt og farme. Ja, og farme og PvP lidt. Og så til sidst skal vi også lige gøre noget vis for sælge, hvis det er. Ja, vis for sælge. Ja, chill, gør det. Chill. Hvor mange penge har du? Jeg har 18k. Jeg har 12, fordi at jeg også har købt det. Og jeg... med den mandige fisk, okay. Han er mandige fisk. Og... til sidst, der kan vi også vise et sygt sværd, som vi har fået skaffet. Ja, eller jeg har skaffet. Ja, men du... Okay, mate, nu. Pas på. Og der er en hacker her. Et eller andet sted, og jeg er død. Okay, jeg får dem. Jeg fik dem. Der er meget gear. Skynd dig, skynd dig. Ja, er du sindssygt, der er meget gear. Var der ikke et eller andet gear broken, tror jeg? Fordi, jeg synes, jeg mistede det rigtig hurtigt. Eller var der ikke sharpness? Jeg fik ikke sharpness, 3 unbreaking, 3 svær. Men kan du lige komme? Jeg er på vej. Ja, skynd dig, fordi der er virkelig meget gear på jorden, og min inventory er helt fyldt op. Ja, og Christoffer og jeg, vi har alle kits på serveren, ikke? Jeg har ikke, tror jeg. Jo, det har. Jo, du har op, ja, alle de kommer med. Også ham der, Erik. Okay, skynd dig nu bare, skynd dig nu bare. Okay, men her, jeg har så fuld sæt til dig lige. Bam. Okay, kom. Gør jeg så en rod? En rod selvfølgelig. Men vi skal først lige ned i cellen. Nej, jo, vi går lige ned i vores celle. Og yes. Ja. Og så prøver vi det her igennem. Men vi viser vores celle til sidst. Ikke? Ja, men det kommer vi nok til, hvis vi skal ligge. Eller vi ligger bare i vores wheel keys, fordi der har vi ikke noget i. Så kan vi bare vise det til sidst. Ja, okay. Aftale, det gør vi. Bla. Men ja, fordi jeg har ændret navn, så simpelthen min kappe, den er væk. Men den kommer om et par dage. Så det er ret noget, men det er fint nok, hvis den kommer på dage. Det gjorde det, da jeg ændrede navn. Så jeg håber, den kommer om et par dage. Så yes, og håber ikke... Hvad laver du? Fix. Okay, vores seedkiste... Vi ligger i vores rekiste, og så ikke vise sværd. Vi må ikke vise sværet endnu. Jeg skal bare lige fyre alle de... Der er rigtig mange ting her. Men jeg skal lige spise færdig. Og I må virkelig... Der er den her med... Okay, jeg tror ikke, han er så god til. Jeg kan fandme ikke se, hvor du flyver rundt. Du sådan for det, som der er og hvis jeg undrer, sådan at pack, jeg spiller med det, jeg siger det lige igen. Der vil være link ned i beskrivelsen til den. Pace, jeg kan lige vise den faktisk. Pace Sharp Pack. Jeg ved ikke helt, om den er ny, men jeg synes, han har 2 packs. Der er den her Peace Boy. Ja, okay, jeg har fået rod på ham, så det er også ret nice. Så kan han ikke komme... Ej, han bugger, men så får jeg ham på recording. Ja, vi har ham på recording. Ja. Peace Boy 1, 2, 0. Ja, så vi kan se, han PvP-bugger, og vi kan ikke slå ham. Og prøv at se, det er hvis man gør sådan her. Okay. Ja, og sorry. Prøv at se, jeg viser du, at det hvis man gør sådan her, så kan han ikke slå mig. Så ja, det er rigtig jeg tror faktisk, han har hende der, jeg ved ikke lige. Okay, men ja, som I kan se, så er der sindssygt mange oppe i Tropic, og ja, jeg ved ikke, fordi jeg synes virkelig Tropic, det er det bedste rank,
altså af PvP i, fordi der er virkelig mange. Og helt oppe i Samurai, der var det allerhøjeste rank. Der var der ikke en dyt, for at være ærlig. Der er Iron Guys. Der var max 2 år. Altså, der var rigtig mange oppe i det rank, men de var aldrig online. Det var virkelig kedeligt. Der var aldrig PvP, og det synes jeg, det var rigtig noget. Så de rankede jeg, så det synes jeg, det er rigtig fedt. Og yes. Men Christoffer? Jeg kan ikke rigtig... Øj, de kommer! Okay, nice. Krille, ham der svær vil jeg gerne have. Ham der svær. Nej, det er kun Unbreaking 2. Nå, men jeg har Sharpness 3 og Unbreaking 3 på mig. Da jeg fik ham der guyen der. Ja. Øj, der er en her. Ja, men han giver han er ikke kommet rip. Jeg har faktisk ikke specielt jo. Jeg har faktisk en lille topic, som bare lige tager hurtigt et minut. Ja, eller på sekunder. Det er på grund af at daily upload. Jeg synes faktisk det er ret svært. Faktisk selv, og det har Christoffer også. Jeg har været lægget ned i beskrivelsen til Christoffer. Ja, det var også længe til. Ja, men altså det er svært daily upload. Jeg synes faktisk det er rigtig svært, selvom jeg ikke kan finde noget at redigere eller helt noget. Men stadigvæk, det er stadig svært at uploade hver dag. Og altså, man har jo også andre ting at passe i sit liv end YouTube. Er vi ikke enige? Ja, jo. Jo, men det er sådan lidt... jeg vil virkelig gerne det, men det er bare... det bliver også rigtig kedeligt nogle gange, fordi jeg har også andre ting at lave. For eksempel, jeg var på RB i dag, eller RB, bla bla bla. Også spille boldklub. Også spille fodbold. Også fodbold, og altså, jeg synes, jeg har set dig. Hej der. Ja, jeg har set dig. Hej du. Jeg fik alting, bare roligt. Ja. Husk også lige igen den der selv, der var noget gear også. Ja, hvor... der, ja, altså det så jeg godt, det så jeg godt, ja. Ja, som sagt, det der med tropping, ja, jeg synes bare, ja, det er ret svært, det er det. Ja, og jeg tænker jeg oplever det hver anden dag og tredje dag, som Christoffer gør, fordi at... eller på det seneste kommer der daily upload, fordi jeg har rigtig meget tid, fordi det er weekend. Og jeg tager bare det, der giver altså. Jamen, mate, sorry. Så jeg har fuldt gerne. Kan jeg få noget mad? Min inventory, ja selvfølgelig. Min inventory, den er helt fuldt op med iron gear. Kom, så går vi bare ned i cellen. Ja, og jeg glemte lidt til at putte. Og jeg tænker, skal vi vise det nu? Ja, det kan vi godt, men skal vi ikke opsætte lidt mere, fordi at vi skal PvP lidt, ikke? Ja. Så det ikke bliver sådan en lille kort i video stadigvæk. Så det bliver sådan lidt en lang episode, ligesom GGPP, men yes. Jeg tror det han har brød på sig. Og jeg viser bare min sikkert nu. Vi viser det så, okay. Yes. Okay. Vi starter med hakkerne her. Ja. Vi har der er ikke så meget at sige. Ja, okay. Og hernede også, og så har vi to skåle dernede. Og så økserne, der har vi fuld kist. Der har vi heller ikke så meget at sige. Og så har vi det her sidst, okay. Og vi viser svært til sidst. Okay. Og det er det vi har skaffet i dag. Skal vi ikke vise svært til sidst? Jo, det er aller sidst. Okay, og det var lige og det. Hernede har vi. Ja, hernede har vi bare, jeg ved faktisk ikke hvorfor jeg lagt den. Og så her har vi vores ledergear. Eller vores chestplates. Og så her har vi Depth Strider 10, og jeg har også Depth Strider 10 på mig. Og så har vi nogle hjelme, eller ja, bukser her, og nogle hjelme her. Og så går vi herover, Krille. Og så har vi her, vi har nogle buer. Vi har en Power EV Infinite 1 og alt det der lort. Så ja. Yes, og så har vi hernede en masse... Og så har vi en masse svær her, og så her har vi også en masse svær, som I kan se. Og så har vi en masse mad her, som jeg lige kan putte faktisk i her. Sådan okay, vi har ikke plads. Og så her har jeg vores mine ting. For vores kits. Og vi viser Iron Gear til sidst. Ja. Og så har vi Iron Gear, og faktisk... Hvorfor har vi ikke så mange sko? Det er underligt, men jeg skal putte lige skoene ind her. Og så har vi bukser her, og Bambi chestplate og hjelme. Og så tænker vi på det her, kigger vi heroppe nu. Så har vi bare noget sandstone, og så det kan jeg ikke det. Så har vi noget træ, og så okay. Og nu viser vi sværdet. Og nu viser vi sværdet. Er du klar? 3, 2, 1. Sharpness 3, Unbreaking 2, Knockback 2, Fire Aspect 2. Det er nice. Det er virkelig nice. Det er faktisk virkelig nice. Men jeg tænker faktisk vi skal kan vi ikke prøve at tage det der Iron Gate inventory ind, så vi lige kan putte det i orden. Jeg runder recording af nu. Nej, Christoffer. Lad vi ses i næste video. Hej.
din hund. Ej, min video kan kun blive 10 minutter lang, og den var sådan, og den blev 9 minutter og 52 sekunder. Okay, jeg optager stadig, og vi skal bare... Ja, du optager stadigvæk. Ja, så jeg tænker, vi går UPP, efter jeg har lagt de her ting ind, og yes. Ved du hvad, jeg gør bare sådan. Eller ved du hvad, det blev bare til et cut, så... Og vi er tilbage efter, og vi stoppede alligevel recording. Så ja, vi sidder bare her igen. Nej, og Globus. jeg kommer til at spille jer også. Ind på Globus igen. Og vi håber, I kunne lide vores selv. Ja, fordi vi har også rigtig PvP rigtig meget for det her. Men yes, kom. Hvor er du hen? Lol. Jeg tror faktisk, jeg kender ham der, Johannes. Men I to sekunder. Nå, kender du ham? Tror jeg. Kom. Okay. Yes. Har du et topic at snakke om? Bare for sådan... Nej. Okay, det har jeg heller ikke, fordi jeg har snakket alle mine topics, så yes. Og den her... Hvorfor hedder den her... Thesis killerpin? Oh, lol. Okay. Der er masse på altså topic. Så yes. Og jeg overvejer at ansøge, så jeg bliver en hjælper eller bla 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 mod eller andet. Måske virker det, fordi jeg har virkelig brugt virkelig lang tid på en ansøgning. Den er over 3 sider lang, så det er en virkelig god ansøgning, synes jeg selv. På min mening af. Så yes. Vi skal lige prøve at finde nogle iron guys, fordi at der er en, der hedder Rotberg Gud. Det er ikke... Og ja, hvis I vil vide det, jeg er team med Rotberg, så yes. Nej, okay, det var bare... Jeg kan ikke slå ham der. Kan vi ikke lige prøve at tage til nogle selvgang eller et andet? Fordi det kan være, der er rigtig mange iron guys der. Noget bare... Sådan. Hvor er du? Og jeg løber over til den der selvgang. Jeg er faktisk lige bagved dig. Jeg så dit name tag. Og jeg kan faktisk lide den her pack her. Mange FPS jeg kører. Jeg kører 200. Jeg kører sådan 400 FPS. Det var lidt ærgerligt for ham, at jeg lige stoppede ham, fordi han havde mine. Hvad havde når han mine? Rip. Og jeg ved ikke om jeg skal se min rod. Jeg tager den bare på 3, fordi det er jeg vant til. Fordi jeg kan ikke rigtig vende mig til 9, rod 9. Så yes. Ja, som sagt, Christoffer og jeg, vi uploader hver anden dag og tredje dag, ikke? Jo. Fordi eller altså, mindst 2 gange om ugen i hvert fald. Ja, fordi det var hårdagtigt, ikke? Bare være ærlig. Nej, det tager bare lang tid at uploade for mig. Ja, tager det? Det tager en gang. Den er 13 minutters video, den tog 2,5 timer. Nå, det har jeg set, men... 3 timer i det hele cirka. Det tager ikke engang 1 minut for mig at uploade en video. Præcis. Men det er også for, at jeg har virkelig godt internet. Jeg har virkelig godt internet, det er helt vildt. Og vi bor ikke engang så langt væk fra hinanden. Nej, det gør vi faktisk ikke. Eller, lidt gør vi. Ej, det gør vi faktisk ikke. Vi bliver 200 meter max. Max, ja. Max. Yes. Og vil I gerne have facecam, okay? Glem det. Er det ikke rigtig glem det? Jeg glemte det. Facecam, det gider vi ikke. Og så vil jeg godt give shout-out til nogen fra vores klasse, der hedder Livet med Laurits. Og de er rigtig gode. Ja, de laver nogle sjove videoer. For sjove videoer, for sjove videoer. Og ja, de er faktisk nok sjove-agtige. Ja. Men jeg så der sådan en ny video, ikke? Og så var der sådan en, så den der klassefest. Ja, den er sindssygt cringe. Du er med i den. Jeg tænker, jeg skal runde videoen af her. Okay, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Okay, jeg sætter lige for om. Jeg tager gearet af. Ja. Nej. Okay. Tusind tak, fordi I så med. Husk like og subscribe, og der vil være link ned i beskrivelsen til Christoffer. Så ja. Link til dig. Så ses vi i næste video. Hej hej.